Velkommen til denne video om vikarsystemet Tempnet. Tempnet er et system, vi bruger i MSO til at håndtere vores vikarer, og vi kan med systemet booke vikarer hos det fælles flyverkorps eller håndtere vores egne vikarer. Det første vi ser, når vi kommer til Tempnet, er en login-side. På denne side indtaster vi vores kundenummer og vores password og trykker på login. Når vi kommer ind, får vi en oversigt over vores aktuelle bestillinger, og i toppen har vi 6 valgmuligheder, som giver os forskellige funktionalitet. Hvis vi tidligere kun har brugt systemet til at bestille vikar hos flyverkorpset, men nu også gerne vil håndtere vores egne vikarer, er det første vi får behov for at oprette vores egne vikarer i systemet. Det gør vi her hen under faneblad nummer 5, der hedder ny vikar. Her indtaster vi vikarens brugernavn, og det brugernavn, det skal være vikarens arbejds-e-mailadresse. Og arbejds-e-mailadresser er dem, der slutter på @aarhus.dk. Vi indtaster et kodeord. Vikaren kan, når vikaren logger ind, selv ændre dette kodeord. Typisk vil vi nok vælge noget mere sikkert end 1, 2, 3, 4, som jeg vælger her i denne test. Vi indtaster vikarens CPR-nummer og vikarens navn. Og adresse. Og når vi indtaster postnummer, så ved systemet selv, hvad by der hører til. Indtaster telefonnummer. Og her i næste felt e-mailadresse, der indtaster vi den e-mailadresse, som systemet skal sende besked om vagter ud til. Det kan udmærket være arbejds-e-mailadressen, men flere af vores vikarer er glade for at bruge deres egen e-mail, deres personlige e-mailadresse her. Jeg ved, at Christina hun gerne vil have, at hun får mails og vagter ud til hendes personlige e-mail, så den skriver jeg her. Vi kan indtaste AMA-nummer, og vi skal vælge en medarbejdertype på vikaren. Christina hun er uuddannet, så det vælger jeg. Når jeg så trykker gem ny vikar, så får jeg at vide, at der findes allerede en vikar med dette brugernavn, og det er også rigtigt. Så nu er Christina bare en fiktiv en, jeg laver, så vi giver hende det her som brugernavn. Vi får at vide, at vikaren nu er oprettet, og hvis jeg så trykker på faneblad nummer 4, der hedder vikar, så kan jeg se alle de vikarer, som er tilknyttet mig inde i Tempnet. Hvis der nu er en vikar, som arbejder på Masbjerg og også gerne vil have nogle vagter til mig, jamen så, hvis jeg går ind og opretter hende, så vil vi få den her fejl, som vi fik med Christina, med at brugeren eksisterer allerede. Og det er fordi, en vikar, som allerede er oprettet, skal ikke oprettes igen. Vikaren skal så tilknyttes mig. Så hvis jeg vil tilknytte en vikar, der er ved Masbjerg, så den vikar kan se de vagter, der udbydes på Masbjerg, udbydes for mig, så vil jeg indtaste vikarens arbejds-e-mailadresse her under tilknyt vikar, og så tilknyt vikar. Og så vil så ske det, at så vil vikaren, når vikaren logger ind, både kunne se de vagter, som jeg udbyder, og de vagter, som Masbjerg udbyder. Så det er sådan, vi håndterer vikar, som tager vagter på flere forskellige enheder her i MSO. Godt. Hvis jeg nu skal lave en bestilling af en vagt, så sker det her hen under faneblad nummer 2, og jeg skal vælge en kontaktperson, og systemet slår sig selv kontaktpersonens telefonnummer op og sætter ind, og jeg skal så vælge en ordretype, og under kategori er det så, jeg vælger, om den her vagt skal gives til flyverkorpset, eller er det en vagt, vi selv håndterer. Hvis det er en vagt, vi vil give til os selv, altså vores egne vikar, så vælger vi tilkalde vikar. Jeg skal vælge et start- og sluttidspunkt, og jeg forestiller mig, at det er weekenden her, den 3. fra
8 til 13, at jeg har brug for en vagt. Svar senest er et felt, vi kan bruge. Flyverkorpset bruger det for eksempel ikke. Hvis man ikke bruger det, så lader man bare være med at udfylde det, men ellers så vil det her fremgå for vikaren, at vikaren skal komme med et svar inden den dato, vi vælger her. Påkrævet kvalifikation er også et felt, som vi ikke bruger. Vælg medarbejder, type eller typer. Det er så her, vi vælger, hvad for nogle medarbejdere skal kunne se den vagt, vi er ved at lave. Jeg forestiller mig, at det er vores uuddannede, men jeg vil egentlig også gerne have, at mine sosu-hjælpere kan se den her vagt. Hvis jeg trykker opret nu, så vil det kun være de vikarer, jeg har, som er uuddannede, og dem, der er sosu-hjælpere, som vil kunne se den her vagt. Men jeg kan vælge alle dem, jeg ønsker på den her liste. Jeg kan indtaste et mødested og en eller anden eventuel bemærkning. Nu er den her vagt lavet til om lørdagen. Jeg vil egentlig gerne have, at jeg har vagten om søndagen også. Så hvis jeg siger gentag 2 dage, så vil den så bonge ind med lørdag fra 8 til 3 og søndag fra 8 til 3. Så jeg trykker opret bestilling, og systemet fortæller mig så, at vi har fået vagterne med vagtnummer 702 og 703, og den skriver det også heroppe med grøn skrift. Alle mine indtastninger, det er egentlig bevaret, og det er tit rigtig rart, fordi hvis jeg nu weekenden efter igen har behov for den samme vagt, jamen så kan jeg lige trykke på kalenderen, tage frem til den næste weekend, og hvis jeg så trykker opret bestilling, jamen så får jeg oprettet en med de samme data for den næste weekend. Og sådan kan vi ret hurtigt lave de bestillinger, vi har behov for. Efter jeg har bestilt de her vagter, så ligger de i systemet, sådan at min vikar kan logge ind og se dem. Men når de så vælger en vagt, så kommer de ikke så ligesom på den. Det er stadigvæk mig, som skal vælge, hvem der får vagter. Så her under aktuelle bestillinger i min liste over de vagter, der er oprettet, der kan jeg så se, hvad jeg har. Hvis vi ser her på bestilling nummer 678, så kan vi se, at der er ikke nogen vikar på den endnu. Den, der ligger ovenover, og den, der ligger under, er der sat en vikar på. For nu at vælge en vikar, så trykker jeg her på vælg vikar. Og der kan jeg så se her under eventuelt venteliste, at Frank og Anders Peter, de er interesseret i de her vagter. Og nede i min oversigt over vikar hernede i bunden, der kan jeg se, at Frank, han har allerede fået en vagt den dag fra klokken 7 til 14. Så den her vagt, som også er fra 7 til 14, den vil jo ikke være særlig smart at sætte ham på. Derfor vælger jeg, at Anders Peter skal have den her vagt. Så ud for Anders Peter trykker jeg vælg vikar. Og systemet fortæller mig så, at Anders Peter nu er sat på den her bestilling. Det kan Anders Peter se, hvis han logger ind i systemet. Men ellers så har han ikke sådan fået besked om det. Så typisk, når jeg sætter en vikar på en vagt, så vil jeg sms til vikaren, eller ringe til vikaren, eller sende vikaren en mail om, at han har fået den her vagt. Systemet kan godt sende den her mail om, at Anders Peter har fået en vagt, og det gør man ved at trykke her på tilbage til vikar via mail. Så skriver systemet lige, at der er sendt en mail til vikaren, og hvis vi er lidt tålmodige, så kan vi se, hvordan den mail ser ud. Den kommer nemlig ind til min e-mail-boks lige om lidt, og den kom der under indbakke, og der kan vi se: kære Anders, du har fået tildelt en vagt den 27.5. fra 7 til 14 hos Digitaliseringen, mødested i stuen. Godt. Hvis vi går tilbage under mine aktuelle bestillinger, så kan vi se her i morgen, der har jeg også en bestilling her til en rullestolsbruger, og den har jeg givet til flyverkorpset. Her under find vikar, der kan jeg så ikke trykke på vælg vikar, og det er også meget indlysende, fordi det er nu engang en vagt, som jeg har bedt flyverkorpset om at tage sig af. Hvis vi tager aftenvagten her den 27. i 5. Det er ikke en aftenvagt, men en vagt fra 11 til 18, så har jeg ikke fået nogen vikar på den endnu.
hvis jeg trykker vælg vikar, så er der ingen, der har vist interesse for den, altså sat sig i venteliste. Jeg kan selvfølgelig bare vælge en af mine vikarer, og så informere vikaren om det. Men jeg kan godt lide, at min vikar lige har tænkt lidt over, om det er en vagt, de er interesseret i. Og for lige at... Det haster jo efterhånden. Det er i morgen, den her vagt Det er i morgen, den her vagt der. Og jeg ved, at Lise, hun kunne godt være interesseret i den, og det kunne Hanne også. Jeg tror bare ikke, de har set den endnu. Og jeg tror også, Paul er interesseret i den, og jeg tror, at Christina er interesseret i den, og så videre. Og hvis jeg nu gerne lige vil sende dem en notifikation, altså en e-mail om at kigge lige på den her vagt, så sætter jeg flueben i dem, og så hvis jeg trykker på send mail med tilbud om denne vagt, så ryger den tekst, der står i den her boks, ud i en e-mail til de valgte vikarer. Og jeg kan også skrive en tilføjelse her. Jeg kan skrive haster, ring gerne straks. Og når jeg så trykker send mail med tilbud om denne vagt, jamen så skriver systemet, at det har sendt 5 e-mail ud, altså til de 5 valgte vikarer om den her vagt, og jeg trykker OK. Og vi kan se her, at det kommer lige om lidt. Vagt tilbydes. Haster ring gerne straks, om du er interesseret i den her vagt. Og når en af vikarerne så har ringet ind, så kan jeg så trykke, hvis jeg forestiller os, det var Hanne, der var interesseret, så kan jeg så vælge vikar, og så er Hanne sat på bestillingen. Godt. Nogle gange så har man behov for et godt overblik, når man arbejder med vagter og vikarer, og det overblik, det får vi ind under vagtskema. Så hvis vi trykker på faneblad nummer 3, vagtskema, så får vi her muligheden for i en kalender at vælge en tidsinterval, vi vil have et overblik over, og vi kan tage fra dags dato og for eksempel en måned frem. Og når vi så trykker opdater, så laver systemet et vagtskema for os. Så lad os prøve at gøre det. Og det kan godt tage lidt tid at lave. Godt. Her kan vi så se datorerne oppe i toppen, og vi kan se, hvornår de forskellige vikarer har vagter, og en masse anden information. Vi kan her for Anders Peter se, at han har været rigtig flittig. Han har indtastet, hvilke dage han er interesseret i dagsvagter, hvilke dage han er interesseret i aftenvagter, og hvilke feriedage han har. Og hvis alle vores vikarer de får indtastet de her oplysninger, så får vi herinde et rigtig godt overblik. Men det var egentlig den typisk brugte funktionalitet i Template. Det sidste jeg vil vise, det er det sidste punkt, tidligere bestillinger. Hvis vi trykker der, så ser vi alle de bestillinger, som Template-systemet har håndteret for os de sidste 3 måneder. Og det var, hvad jeg vil vise om Template i dag.